Tænk, hvis planlægning af det næste skoleår så lige så smertefrit ud som det her. Med Plandisc kan denne skole nu koordinere aktiviteter og begivenheder i et interaktivt årshjul. Hver afdelingsleder har ansvar for deres egen Plandisc, og sammen kan afdelingslederne let få et overblik over hele skoleåret i ét skærmbillede og undgå overlappende hændelser. Når et år er planlagt, planlægges det næste år blot med ét klik. Se frem til at planlægge det næste skoleår. Planlæg med Plandisc.